De seneste 2 år har jeg uploadet over 1000 gange på sociale medier og genereret over 300 millioner visninger. Og i den her video vil jeg dele alle de vigtigste ting, jeg har lært, så du kan tage dem og bruge dem på din egen virksomhed eller dit eget personlige brand, eller hvad end du har, du gerne vil bringe ud i verden. Så vil jeg hjælpe dig med at bruge content og de sociale medier til at få det til at ske nemmere og billigere end noget andet. Jeg har arbejdet med alt fra internationale virksomheder, internationale streamingplatforme, danske virksomheder, webshops, software, apps, kosttilskud, endda små vinduespudsere og håndværkerfag. Jeg har arbejdet for coaches osv. Så de her resultater, jeg har fået, er virkelig noget, der kan virke på alle forskellige virksomhedstyper og grupper af mennesker. Det er universalt. Content kan bruges på hvilken som helst virksomhed, du har. Det er bare det, jeg vil gøre klar her. I kan se nogle af de få udklip her fra de seneste måneder, jeg har taget på nogle specifikke videoer og nogle specifikke profiler. Og jeg vil gå direkte ind i den første grundpille, som handler om visninger. Fordi det er selvfølgelig det meste handler om, når vi kommer ind på sociale medier. Det hele dag handler om visninger. Og sociale medier er den billigste måde at få opmærksomhed og visninger på dine ting i dag nogensinde. I dag kan du og jeg tage en video på vores iPhone, filme den, klippe den lidt, eller lade være at klippe den overhovedet, lægge den op, og så kan den nå over 100.000 mennesker på en enkelt time. Det er fuldstændig vanvittigt, når du tænker over det, fordi før i tiden var den eneste mulighed, vi havde for vores virksomhed, hvis vi ville vækste den og få visninger på den, så kunne vi lave tv-reklamer, der ville koste flere 100.000. Vi kunne stå på strøget og dele flyers ud hele dagen, og der ville vi måske kun nå maks 10.000 mennesker. Der har simpelthen aldrig været den her mulighed før for at få opmærksomhed på dine ting og på din virksomhed, så nemt som der er i dag med sociale medier og content. Folk de bruger rigtig meget tid på deres skærme, de sidder og kigger på dem rigtig meget, så derfor kan du også få rigtig mange visninger på det, du gerne vil have visninger på. Så visninger er vigtige, det er meget vigtigt at slå fast. Vi er nødt til at få opmærksomhed og visninger på vores produkter og på vores virksomhed, hvis vi forventer, at den skal vækste. Så dem, der siger, at visninger ikke betyder noget, har ikke ret. Men jeg vil også sige, visninger må aldrig blive dit mål i sig selv. Det er meget, meget farligt på sociale medier, hvis du gør det. Og det kommer af, at hvis du optimerer ud fra at få så mange visninger som muligt, så optimerer du mest af alt mod at få den bedst mulige underholdningsværdi i dit content, i stedet for den bedst mulige konverteringsværdi. Fordi hvis du tænker over det, hvorfor går folk i dag på sociale medier generelt set? Det gør de for at underholde sig selv. Så hvis du virkelig nemt vil have mange visninger, så begynder du at poste videoer af søde katte eller sjove videoer af hunden, whatever, så skal du nok få rigtig mange visninger. Men der er ikke rigtig nogen, der køber noget i din virksomhed, fordi du får de visninger. Så når visninger ligesom bliver målet i sig selv, så mister man meget fokus på, hvem man egentlig prøver at ramme med sit content. Og du kan gøre det så meget mere specifikt i dag for din målgruppe, og du kan stadig gå viralt, du kan stadig få måske lidt færre visninger, end du ville få, hvis du bare kørte ren underholdning. Men du kan stadig få flere 100.000 visninger på et specifikt problem. Og bare lige for at tage et meget håndgribeligt eksempel på det her, så har jeg taget 2 gamle videoer, jeg har lavet for nogle år siden. De her videoer handlede om et kosttilskud, som jeg solgte igennem de her videoer. Og I kan se, at den ene video her har fået næsten 11 millioner visninger. Det er jo helt vanvittigt mange visninger. Det er noget, jeg har lavet på engelsk, så der er selvfølgelig et lidt større audience for det, end hvis det var en dansk video. Men der er altså rigtig mange mennesker, der har set den her video, og de har set i mere end halvdelen af videoen mig sidde og snakke om det her kosttilskud, og snakke om, hvorfor man skal købe det osv. Men fordi at den første halvdel af videoen var mere underholdningsbaseret, og jeg ikke snakkede direkte ind i folks problemer, og hvad de egentlig ville have af outcomes, altså min ligesom målgruppe, jeg formåede ikke at tale direkte ind til den med det samme, så derfor så gik algoritmen lidt mere i gang med at skubbe min video ud som en underholdningsvideo. Og der kan du se, at jeg har fået rigtig mange visninger, men den skabte omkring 3.000 kroner, måske lidt mere i omsætning til virksomheden fra den her ene video. Det er jo ikke super meget, når du tænker på, at jeg har fået 11 millioner visninger. Men modsat, så lavede jeg også en anden video om det samme kosttilskud, stort set den samme video, men mere fokuseret på problemet, som kunden ville have, der skulle købe det her kosttilskud. Det var virkelig det, jeg fokuserede på i min hook, tale ind i det med det samme. Og I kan se her, 2,2 millioner visninger, det er væsentligt færre, men 50.000 kroner i omsætning for virksomheden, plus mere end det, højst sandsynligt, kom fra den her video kontra den her video. Så her kan man virkelig se helt konkret, hvorfor visninger ikke er alt i dag. Selvfølgelig er det fedt at gå viralt, og den her video vil heller ikke tjene 50.000 kroner plus i omsætning, hvis den ikke havde fået 2,2 millioner visninger, som stadig er viralt. Visningerne er vigtige, men hvad der er vigtigst af alt, det er, at du kan gå viralt, samtidig med, at du kan tale ind i dine kunders problemer, eller du kan tale om dit produkt, så det rent faktisk er din virksomhed, der går viralt, og ikke bare et eller andet underholdningsklip, der går viralt. Og for ligesom at forstå det helt konkret, meget hurtigt og kort, så lad os prøve at forstå algoritmen på de sociale medier bare på 1 minut. Så algoritmerne på Instagram, TikTok og Facebook, de er praktisk talt bare matematik.
de sidder hele tiden og prøver at regne ud med nogle meget, meget sofistikerede formler og AI-systemer, som jeg ikke engang tror, dem, der har lavet dem, forstår. De sidder hele tiden og regner ud og laver profiler af alle deres brugere. De sidder og regner ud, okay, hvis det her menneske kunne lide den her video med den her hund, og de også kunne lide den her video med den her fodcreme, så er de nok ligesom det her andet menneske, som kunne lide den her video. Igen, der er 1000 forskellige beregninger, som den sidder og laver på et matematisk plan, for at gruppere folk ind i de her segmenter. Så det eneste mål, de her sociale medier har, det er at prøve at forudsige brugernes adfærd, og forstå, hvad det er, de vil se, før de vil se det. Og det bruger de alle dine likes, og hvor lang tid du ser en video, og alle de her forskellige data på at segmentere dig ind i. Og det betyder altså, at de har nogle meget koncentrerede clusters af forbrugere, som du kan tale ind i meget nemt, hvis du forstår, hvem de er, og du forstår, hvordan du kan lave en viral video til dem. Så hvis vi bruger et eksempel som fodcreme igen. Hvis vi kigger ind i, hvem det er, der normalt køber fodcreme, så er det måske lidt ældre mennesker. De har tør hud på fødderne, der gør, at det gør ondt for dem at gå i længere tid, eller et eller andet. Jeg ved ikke lige præcis, hvad det er, men lad os bare sige, det er det. Hvis det er det, vi kan tale direkte ind i, så kan vi måske få de her 100.000 rigtige visninger på den video, hvor lad os sige 20% af dem klikker videre på hjemmesiden, og 10% af dem køber produktet. Så har vi lynhurtigt tjent over 100.000 kroner på en enkelt video. Hvor hvis vi havde talt mere bredt ind i fodcreme som historie, eller hvorfor der er det ene og det andet med fodcreme osv., så har vi måske ramt en mere bred underholdningsbaseret kundebase, hvor vi har fået de her 1 million visninger, og vi var sådan, wow, vi er gået viralt og mega fedt osv., men der kommer bare ikke omsætning på det. Så vi er virkelig nødt til at have fokus på, ja, vi skal have visninger, vi skal have billig opmærksomhed på de sociale medier gennem vores content, så meget som muligt, men vi vil ikke gå på kompromis med konverteringen. Det skal konvertere, når det går viralt, ellers så er vi nødt til at lave det hele om. Og så det, jeg har skrevet her allernederst, dit hook bestemmer dit segment. Det er bare virkelig, virkelig vigtigt at forstå. Det betyder basically, at de første 3 sekunder af din video, der skal du tale direkte ind til den kundegruppe, du prøver at ramme. Fordi så bliver det nemmere for den her matematiske algoritme at kategorisere dig som en virksomhed, der sælger et produkt til en bestemt type. Det bliver nemmere for den at skubbe contentet ud til de rigtige mennesker, hvis du med det samme gør det klart, hvem det her er til. Og det behøver ikke være direkte, du behøver ikke vitterligt sidde på kamera og sige, den her fodcreme er til kvinder over 45, der har tørre fødder. Det behøver du ikke at sige. Men du kan sige det mere indirekte, fordi det forstår algoritmen også, og det sidder den også og analyserer på. Så du kan for eksempel sige, er du også træt af at have tørre fødder, når du er ude med børnebørnene søndag formiddag, eller hvad ved jeg. Det var et lidt dårligt eksempel, men du forstår, hvad jeg mener. Virkelig tale ind i dit segment i hooken, og gøre det på en engagerende måde, så det kan gå viralt, men virkelig ramme de rigtige mennesker. Det er grundpille nummer 1. Og så kan man sige, hvordan finder jeg mit segment, og hvordan finder jeg ud af, hvordan jeg taler ind til dem, fordi det der er rigtig mange, der har problemer med, så lad mig lige vise dig noget virkelig smart. Så hvis vi gerne vil forstå vores målgruppe, så kan vi faktisk bruge nogle AI-systemer i dag, som er rimelig powerful, når det kommer til at lave content, der kan gå viralt og skabe en masse konverteringer. Der er det her tool, der hedder Manus, som jeg bruger rigtig meget, du kender det måske allerede. Grunden til, at det er sindssygt godt at bruge til at lave content, det er ikke fordi, det kan lave selve content for os. Det vil jeg klart anbefale, at du aldrig gør, hverken med Manus eller ChatGPT. Bare spørg det. Hey, jeg har en hudplejevirksomhed. Hvordan kan jeg lave noget content den her måned? Det kommer til at være lort. Altså, det kommer ikke til at virke. Det skal du aldrig gøre. Men du kan bruge AI til at research vinkler på content rigtig effektivt. Så hvis vi tager Manus her som eksempel. Det den kan gøre, det er, at den kan basically spawn de her subagenter, som kan gå ud og søge på internettet for dig meget hurtigere, end du selv ville kunne gøre det. Du kan sætte 20 af de her agenter i gang til at sidde og scrape, altså 300 forskellige internetsider, hvor dine forbrugere har siddet og snakket om deres problemer osv., og det er konkrete vinkler, du kan tage ind i dit content. Lad mig prøve at vise dig, hvordan du kan gøre det her meget hurtigt. Okay, så nu har jeg lige hurtigt lavet et prompt, som kan hjælpe mig med at finde de her vinkler til mit content. Jeg har skrevet, jeg driver en hudplejevirksomhed. Jeg vil gerne forstå mine forbrugere bedre. Mine produkter henvender sig til kvinder mellem 25 til 40 år, som døjer med akne i ansigt og på krop. Jeg har brug for, at du laver et detaljeret research-arbejde for mig. Du skal gå ud og finde konkrete eksempler på udtalelser og hvad folk siger omkring det problem online på nettet, og komme tilbage med en liste med konkrete udtalelser, der giver mig en dyb forståelse af deres problematik. Du skal ikke selv analysere og komme frem til svar og løsninger, men blot give mig en lang liste med så mange udtalelser som muligt, gerne fra menneskelige forums som Reddit, Hestenettet, Facebook-grupper osv. Og ja, de her sidste ting, jeg nævner, Hestenettet og Reddit osv., det er virkelig guld værd i forhold til at finde vinkler til dit content. Fordi herinde, der ser du vitterligt, hvad det er, din målgruppe sidder og snakker om. Altså, jeg kan ikke
Jeg kan ikke sige, hvor meget værdi det kan give til din virksomhed at gå ind og læse på de her ting. Og det kan give endnu mere værdi og nemmere værdi, hvis du sætter sådan en AI-agent som Manus til det her. Så lad os prøve at køre den her og se, hvad der sker. Okay, og I kan se nu, begynder den at arbejde. Den siger, forstået, jeg vil foretage detaljeret research-arbejde for at finde konkrete udtalelser og udsagn for kvinder. Bla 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 bla. Og så har den sin egen computer her. Altså det ser jo helt vildt ud, det der sker herude. Men den går basically bare ud og researcher en masse. Så det venter vi bare på. Og det man også kan gøre, som jeg ikke har gjort her, det er, at du faktisk kan, et eller andet sted i hvert fald, så kan du gå ind og sætte wide research på, og så laver den faktisk endnu flere superagenter og kan nå endnu længere ud. Det skal man have den betalte version for at kunne gøre, men jeg vil klart anbefale, at I får det. Det koster $20 eller et eller andet. Så det har hjulpet mig rigtig meget i hvert fald. Og det her tool kan også rigtig mange andre ting. Det kan vi snakke om i en anden video. Okay, mens Manus lige arbejder her, så vil jeg lige vise jer en anden god måde at finde nemme contentvinkler, der kan konvertere rigtig godt for jer. Og det er basically bare at spionere på dine konkurrenter. Så vi kan gå til det, der hedder Facebook Ads Library, som du måske kender, eller Meta Ads Library, som det hedder nu. Så sætter vi bare lige det her på All Ads. Og så kan du basically søge dine konkurrenter op. Så nu snakker vi om hudpleje. Jeg kender ikke lige så mange virksomheder der, men lad os se, hvad der bare sker, hvis vi skriver hudpleje. Så har vi noget her, der hedder Melissa Organic Skincare. Lad os sige, det var en af vores konkurrenter, som vi ved har gjort det rigtig godt, har brugt rigtig mange penge på betalt markedsføring osv. Så kan vi gå herind, og så har de faktisk lavet noget nyt på Meta Ads Library nu, hvor du kan sortere det fra impressions high til low. Så det vil sige, at du får lige nu her på den her side, så får du de kreativer, der har kørt allerlængst for den her virksomhed. De har kørt siden oktober, hvilket må betyde, at de har brugt et signifikant mængde penge, ad spend basically, på de her reklamer. Hvilket må betyde, at de virker 9 ud af 10 gange i hvert fald. Så her er der ikke super mange ads. Det var ikke lige den bedste virksomhed, vi valgte måske. Men så kan du gå ind. Sommerhus. Jeg har modtaget de her lækre produkter fra Melissa, og det første, jeg starter morgen med, er den her eye gel. Den har. Ja, vi behøver ikke lige se hele videoen her, tænker jeg. Men så kan du gå ind og se, hvad for nogle ads, der fungerer for dine konkurrenter, og kopiere dem. Og du kan endda gå ind i andre niches, for eksempel. Lad os sige, at nu sælger jeg hudpleje, så jeg vil også gerne se, hvad der sker i make-up, for et eller andet make-up brand. Fordi måske har de et content-format, jeg kan kopiere og se, hvad virker. Så lad os sige, at de her Neo Makeup, de er bare, de er virkelig gode inden for make-up på Meta Ads. Så kan jeg gå herind og kopiere deres. Igen, det var ikke lige det bedste eksempel her. Der er næsten ikke nogen reels eller noget. Men så kan du ligesom se fra top til bund, hvad der konverterer bedst for dine konkurrenter eller fra andre industrier. Og så kan du bruge det i dit eget content, lave det til dit eget osv. Så det er virkelig et kæmpe hack at bruge også. Bare brug Facebook Ads Library som regel. Der findes også andre tools derude. Men jeg har bedst erfaring med bare at bruge Facebook Ads Library, for at være ærlig. Okay, vi er tilbage her i Manus, og vi kan se, at den er færdig nu. Lad os se, hvad den er kommet frem til. Den siger, at jeg har gennemført et omfattende research-arbejde, og så giver den dig det her dokument, og den laver en masse tekst, men du kan se her, den har samlet en masse konkrete udtalelser. Det her er så specifikt fra engelsktalende subreddits. Jeg gjorde det ikke lige klart for den, at det skulle være dansk for eksempel. Det behøver det heller ikke at være. Som regel kan du få bedre resultater, hvis du også inddrager internationale resultater. Hvis dit problem, du løser med din virksomhed, ligesom er universalt, så kan du bruge internationale data. Men hvis det er mere lokalt til Danmark osv., så skal du gøre det klart for den, at den kun skal kigge på hestenettet og danske subreddits og det her. Men så får du basically den her lange liste med direkte udtalelser fra altså ægte forbrugere, der har siddet på Reddit og haft de her problemer. Det her, det er så meget værd. Og du kan lave så meget content ud fra alt det, der står her. Jeg kan ikke beskrive, hvor guld værd sådan nogle her ting kan være for dit content. Altså det er flere 100.000, der ligger i det her dokument, hvis du formidler det rigtigt og forstår det rigtigt. Så det var en hurtig måde, jeg lige vil vise på, hvordan man kunne bruge Manus. Der er mange andre små nørdede ting, man kunne dykke ned i det, for at få endnu vildere resultater, men det kan vi tage i en anden video. Lad os gå videre til grundpille nummer 2. Okay, grundpille nummer 2, det handler om, at kvalitet er langt mere værd end kvantitet, når vi snakker content. Og der er mange, jeg tror, der misforstår den her del af content i dag, når de skal til at lave det, eller de har en virksomhed, og de også gerne vil have en tilstedeværelse på sociale medier, så kommer de tit til at bare behandle content som noget, der bare lige skal ud. Eller vi hyrer lige en praktikant på 18 år, der bare lige kan lave noget content. Men den her praktikant har ingen forståelse for copywriting, for viral psykologi, så det kommer ikke til at give noget tilbage til virksomheden. Du kan i dag ikke bare behandle content som noget, der bare skal ud i høje kvantiteter, og vi skal bare smide en masse ud, nogle lækre billeder, nogle gode videoer, og så kommer det til at give en return on investment.
Det kommer bare ikke til at ske i dag, sådan som landskabet ser ud, og den konkurrence, der er på sociale medier. Det kommer til at være lige så meget at spilde pengene, som det vil være at smide penge ind i en dårlig kampagne på Meta Ads eller på Google Ads. Så mister du pengene, du brænder dem af. Det kan du også gøre med dit content. Så det er virkelig vigtigt at fokusere på kvalitet frem for kvantitet. Fordi det, du har brug for i dag, er ikke 100 videoer om måneden, der går viralt. Du har egentlig brug for 2, 3, 4 videoer, som går viralt, og som kommer til at give dig stort set alle dine resultater. Og det formår du kun at opnå, hvis du har lavet den rigtige research, og du har den rigtige forståelse, ellers så kommer der ikke til at ske noget. Så kommer dit feed til at ligne den her golfside, som jeg bare lige fandt hurtigt, da jeg researchede. 30 visninger, 70 visninger, 60 visninger. Altså, algoritmen har fuldstændig kategoriseret det her account som slet ikke være noget værd at vise for folk, fordi der nok måske bliver brugt alt for lidt energi eller forståelse på contentet, og så kan det i realiteten være lige meget. Selvfølgelig bliver du bedre af det stadigvæk at lave en masse content, men der er ikke nok fokus på kvaliteten, hvor i stedet for at lave de her 8 videoer, så fokuserer på at lave en rigtig god video, fordi det kræver i dag at gå viralt, det er en rigtig god video. Det er ikke 100 medium gode videoer. De kommer bare til at dø i feedet. Du skal have en rigtig god video. Og så bare lige for at gøre det helt klart, når jeg siger content af høj kvalitet, så betyder det ikke poleret content. Det betyder faktisk det modsatte. Det betyder ikke det her corporate content med flotte kameraer og lys og så videre. Det er faktisk tit det, der ikke konverterer ret godt. Og det er det, vi kommer til at tale mere om senere. Content af høj kvalitet er lige med indhold, der følger. Først og fremmest viral psykologi. Det er den vigtigste piller. Vi har også timing, vi har budskab, og vi har kontekst. Det er sådan, du skaber content af høj kvalitet i dag, der kan give dig de her konverteringer, flere kunder, flere salg, gennem social medie content. Så lad mig prøve lige at gå hurtigt igennem hver eneste af de her 4 søjler her. Så først og fremmest viral psykologi. Viral psykologi er lidt et mærkeligt udtryk, men det går i bund og grund ud på virkelig at forstå de værktøjer og redskaber, du kan bruge i dag, når du laver content, til at fastholde folks interesse, når de ser videoen. De første 3 sekunder især er det, der hedder hooken. Så vi skal virkelig have en god hooking. Vi skal forstå psykologien i, hvad der får folk til at blive. Hvordan man ligesom optimerer for visningstid på hele videoen, så algoritmen bliver ved med at skubbe den ud og ud og ud. Og det kan man gøre gennem copywriting især, altså være god til at skrive manuskripterne. Den her tekstforfatning er en kæmpe del af det. Læg en rigtig meget tid i at lave manuskriptet og copywritingen til din video, kan give dig en video af rigtig høj kvalitet, som kan nå så langt ud. I forhold til hvis du tænker på den modsatte side af hegnet, og vi skal bare have en masse ud. Lad os bare skrive noget hurtigt og få det ud, så er der nok intet af det, der kommer til at konvertere. Så hellere bruge den der time eller 2 på at lave en rigtig god video og skrive kun den video, end at lave 10 videoer på en time for eksempel. Og når vi snakker om hooks, så er der 1000 ting at sige. Det kan se ud på mange forskellige måder. Der er mange, der bliver lidt dogmatiske med det og siger, at vi skal have en teksthook, vi skal have en curiosity hook, du kan have en visuel hook, og det er rigtigt nok. Det er 3 forskellige typer hooks. Du kan se, den her det er en video, jeg har lavet. Der har vi en teksthook her på skærmen, der siger, vidste du, at du kan køre gratis over Storebælt? Igen, det er en tekst, der rent psykologisk får folk til at tænke, nej, det vidste jeg ikke, det kan man sgu da ikke, eller hvad snakker hun om? Eller et eller andet, der gør, at de bliver ved med at se videoen, hvilket gør, at den så går viral til sidst. En curiosity hook er en anden måde at gøre det på. Der kan du fange folk ved at gøre dem nysgerrige. Det gør vi også lidt her med Storebælts eksemplet. Men for eksempel, you want to be rich, stay away from women. Det er den her lidt provokerende, kontroversielle udtalelse, som skaber lidt nysgerrighed for, hvad bliver der egentlig sagt i den her video. Vi kan også have en visuel hook, som i den her, hvor der er en eller anden, der kører på en cykel, og så kommer der en leopard eller en tiger, eller hvad det er, og ligesom angriber ham. Eller det kunne være et eller andet lidt klamt eller sjovt, der er på skærmen. Et eller andet visuelt, der gør dig nysgerrig. Fordi der findes over 1000 måder ligesom at hook folk på med en video. Og det handler meget om kreativitet. Hovedideen er bare at fange folks opmærksomhed på under 3 sekunder. Så derfor skal det vigtigste i din video altid komme først, og det skal komme så hurtigt som muligt, eller i hvert fald i den bedste timing, som den overhovedet kan komme. Og 80% af videoens effekt, den bliver skabt ud af den her hook, hvis ikke mere. Jeg vil næsten sige 90-95% af, om du får mange visninger, om du får lidt visninger, eller om du har succes med dit content, det kommer af, hvor god din hook er, hvor god de første 3 sekunder er. Og det bedste, du kan gøre, det er virkelig at forstå din målgruppe, forstå din target avatar, forstå deres psykologi, hvad går du igennem, og hvordan kan du bygge hooks omkring de problemer, de har, som kan konvertere det her content virkelig hårdt. Og det er det, vi kiggede på lige før med at lave manus research, gå på hestenettet, gå på Reddit, forstå din målgruppe, dyk ned i den,
blive fuldstændig immersed i, hvordan de her problemer opstår for din målgruppe, hvad det er for noget sprog, din målgruppe bruger, hvad de selv mener om deres problemer, hvad de selv tror løsningen er. Hvis du kan tale ind i alle de her i dit content, så kommer du bare til at kunne konvertere så hårdt på det her content. Det kan jeg ikke emphasize nok. Okay, næste søjle, det er timing. Og her snakker vi altså om længde og klipning osv. Det er også går lidt over i psykologien. Det er klart et princip, som skal gøre sig gældende på dine videoer. Og jeg har taget et lille eksempel med, bare for at vise det visuelt. Det her er et eksempel, jeg har lavet for en vinduespudser her for nylig. Og der er 2 forskellige videoer, og den ene er klippet, og den anden er ikke klippet. Og det er egentlig den samme video, udover der lige er lidt tekst eller sådan elementer på den anden. Men selve klippet er den samme, og I kan lige se, hvad forskellen er, når man ligesom klipper det efter content-psykologiske principper versus når man ikke gør. Jeg har faktisk været ude for, at en kunde af god mening faktisk vil lige vil være søde og lige vaske alle kanter af og vinduesrammerne af. Men den har så gjort i autosave med voks, hvilket resulterede i alt det der voks. Og så kom vi først en uge eller 2 senere på en sådan sommerdag, så alt det der voks, det var brændt fast i hele kanten. Ej. Så i stedet for en halv time på det hus, så brugte jeg lige over 2 timer, fordi det var brændt fast. Så det var en meget sjov video, og I vil sikkert også godt få nogle visninger, og mange vil bare lægge den ud sådan her. Men hvis du lige kan give dit content en ekstra hånd og lige få det klippet, hvilket er ekstremt nemt at gøre, så kan det begynde at se sådan her ud i stedet. Jeg har faktisk været ude for, at en kunde af god mening faktisk vil lige vil være søde og lige vaske alle kanter af og vinduesrammerne af. Men den har så gjort i autosave med voks. Så kom vi først en uge eller 2 senere på en sådan sommerdag, så alt det der voks, det var brændt fast i hele kanten. Ej. Så i stedet for en halv time på det hus, så brugte jeg lige over 2 timer. Og gjorde det en god mening jo. Igen, du kan se, udover at der selvfølgelig er lidt musik og visuelle elementer på den her, hvis vi skærer det væk, så bare selve klipningen af videoen, det går så meget hurtigere. Du kommer til at få så mange flere visninger på det her klip, end du vil gøre på det andet. Så igen, de her små detaljer kan gøre så meget for dit content, hvis det skal vokse organisk. Og igen, hvis du skal ind og bruge det her i Meta Ads, så er det de samme principper, de spiller efter. Så du skal virkelig have klipningen på plads. Og bare lige for at vise, at det rent faktisk virker, det jeg snakker om. Vi kan se, de har lagt nogle af de videoer, jeg har lavet til dem ud her for nylig. Du kan se, det er vinduespudser og firmaet her. 4 dage siden blev den her lagt ud, den er snart på 20.000 visninger. Den næste er snart på 40.000, den her blev lagt ud i går, og kravler også stille og roligt opad. Og det her er bare på Instagram, hvor de er relativt nye. Men der er også Facebook og de andre platforme, hvor de også får nogenlunde samme mængde visninger. Så det er virkelig begrundet af den her klipning, at relativt simpel content for et meget lokalt vinduespudserfirma også kan gå viralt og komme langt ud og fungere som et rigtig godt kreativ. Okay, næste søjle er budskab, og det er det her, vi har snakket rigtig meget om indtil nu. Forstå din target avatar, forstå indpakningen, hvordan du skal pakke det ind, hvordan du skal tale til din målgruppe i dit content på en viral måde, og så har du et content stykke af rigtig høj kvalitet. Så det gider jeg egentlig ikke sige super meget mere om. Kontekst er også ekstremt vigtig, og det er her, hvor det kan hjælpe lidt nogle gange måske at være på den yngre side, eller hvad ved jeg, fordi der er en masse trends på de her sociale platforme i dag, og hver platform har ligesom sit eget sprog, sin egen trends, sin egen mønstre og sin egen kultur virkelig. Især et sted som TikTok og Instagram er steder, der har sin egen nærmest visuelle principper, egen kultur, egen måde at snakke på. Og det samme med Facebook sådan set. De har også nogle lydformater, der nogle gange går viralt, som du kan følge. Og alle de her ting ændrer sig konstant. Der er hele tiden de her udskiftning i memes på TikTok og på Instagram eller på Facebook er der alle de her forskellige content-typer, der lige pludselig får nogle muligheder. Og det kan altså være rigtig godt at følge med i, fordi hvis du bruger dem rigtigt, så kan dit content nå markant længere ud, end det ville kunne, hvis du ikke kendte til de her trends, eller hvordan du skulle tale ind i en specifik meme, eller et sprog, eller en lyd på din video, som kunne bruges effektivt. Der er alle de her små principper, som bare kan give det her ekstra nudge til dit content, og det er derfor, det er virkelig vigtigt at have en finger på pulsen, være inde og se nogle TikToks, nogle Facebook Reels, nogle Instagram Reels. Altså, ja, det er måske ikke det bedste råd for din virksomhed, hvis du gerne hvis du har en masse ting at drifte og sidde og se Reels og TikTok, men det kan faktisk være et rigtig godt research-værktøj. Så jeg vil anbefale, at du gør det let, så du også har en forståelse af, hvad det er, der virker derinde. Og man kan prøve at se det lidt med nogle andre øjne. I stedet for at gå derind for at blive underholdt, så prøv at gå ind bare som research og sige, okay, lad mig prøve at se en masse videoer, der kunne være relevante for min virksomhed, og se, hvorfor de virker, og måske jeg kan kopiere dem og forstå dem og de her ting.
Så det er også en rigtig vigtig ting. Jeg kunne godt lige tænke mig at vise et eksempel på nogen, der har forstået, eller måske ikke engang forstået, men bare har været lidt heldige med de her trends osv. Der er den her danske virksomhed, der hedder Bagsværd Lakrids, som I måske kender, som er gået altså ultra viralt på TikTok. Fordi der har været de her trends med, ja, det er jo sådan en slags mukbang eller eating on camera ASMR-agtig trend, hvor folk ligesom spiser de her lakridspakker, fordi de har en sjov tekstur, og det ser sjovt ud åbenbart, når man tykker i dem, eller et eller andet. Du kan se alle de her videoer. Det var faktisk hende her, Benedikte Sydendal, der lavede den første video, som I kan se. Hun fik 16 millioner visninger internationalt set på en Bagsværd Lakrids-video, og hun lavede en til, den fik 14, og hun har lavet mange. Og folk begyndte at kopiere det, og de har vækstet deres omsætning, Bagsværd Lakrids, bare på baggrund af det her med 50-100% ud fra de kilder, jeg har kigget på i hvert fald. Så det har virkelig eksploderet deres virksomhed fuldstændig, at den her trend lige pludselig blev pakket ind omkring Bagsværd Lakrids, uden de selv faktisk har gjort noget ved det. Men du kan godt selv tage mere ansvar, og du skal jo ligesom ikke sidde og vente, ligesom Bagsværd Lakrids på, at der er en eller anden pige, der spiser din lakrids, og bruger den rigtige audio trend og de her ting, for at det ligesom kan nå langt ud. Du kan ligesom også forsere det lidt selv, og tale ind i de her trends, hvis du har et produkt, der lige pludselig passer til noget. Hvis Bagsværd Lakrids havde set det her på forhånd, før det ligesom var sket, så kunne de også have nok fået endnu mere ud af det, og høstet endnu mere internationalt salg og også dansk salg på de her trends. Så det er bare et rigtig godt eksempel på, hvordan det kan bruges. Så I kan undersøge den her trend lidt. Det er lidt noget sjovt noget, men det er et godt eksempel, og der er mange andre eksempler, man også kunne bruge. Et andet eksempel, bare lige for at gå over i den lidt anden boldgade, så har vi også Facebook, som er et lidt ældre medie i forhold til, hvem der bruger det end TikTok. Vil de fleste i hvert fald sige, det vil jeg nok også sige. Og der har vi sådan en som Martin Thorborg, som faktisk er rigtig dygtig til Facebook-markedsføring og forstå de trends. Jeg ved ikke, om han sådan bevidst forstår dem, men han er i hvert fald god til at tale ind i de content-formater og de trends, der ligesom gør sig gældende på Facebook. For eksempel det her med at bare dele et billede og så en tekst. Sådan en meget casual billede, som du selv har taget et selfie på din telefon og så en tekst. Det er et format, der altid bare dræber det fuldstændig på dansk Facebook. Og I kan se, den her har fået 6.500 likes. Den er nok op på over flere millioner visninger. Det er hans opslag tit. Det kan man ikke lige se her, men jeg har set hans analysetal nogle gange, og det er der, han er. Og så er han bare rigtig god til at tale ind i det sprog, der er på Facebook. Meget den her fællesskabs dagligdags. Det er et mere gammeldags medie, når man bruger det i Danmark i hvert fald. Og nu er jeg ikke lige logget ind, så vi kan ikke lige se så mange opslag, men I kan gå ind og kigge på Martin Thorborgs Facebook, hvis I vil se en masterclass i, hvordan man kan lave organisk Facebook-materiale, der virkelig taler ind i platformens sprog og dens visuelle udtryk. Okay, og så går vi videre til grundpille nummer 3, som er en super vigtig grundpille at forstå også, når du skal lave content i dag. Det er måske den vigtigste, og det er, at autenticitet slår produktionsværdi hver eneste gang i dag. Og det bliver kun mere og mere, at den gør det. Fordi i dag er det blevet meget nemt for folk, og det er blevet meget let tilgængeligt at kunne lave professionelt videobureauagtigt content, både gennem AI-systemer og gennem software, redskaber osv. Det er bare blevet langt nemmere og billigere, og det er typisk forbundet med reklame i forbrugerens hjerne, når de ser noget, der er poleret og lavet professionelt. Så derfor så er det faktisk blevet en konkurrencemæssig fordel, hvis du kan lave noget i dag, som er lidt mere grimt, for at sige det lige ud, eller uprofessionelt, eller noget, der bare er filmet på en iPhone, fordi det spejler et ægte menneske, der har siddet og lavet det her. Altså det ligner et ægte menneske, der har siddet og lavet det, og forbrugeren kan spejle sig i det, og derfor bliver det nemmere at sælge til dem, fordi de stoler på dig, og det virker mere autentisk. Altså det er det, der er konkurrencefordelen i dag, når du laver content. Det er selvfølgelig at lave det af høj kvalitet, forstå dine forbrugere og alle de her andre ting, vi har snakket om, og så få det ned i noget, som er håndholdt, som er ægte og autentisk. Folk, de vil ikke have corporate reklamer, de vil have brække sig over det efterhånden. Flot indhold uden nerve, det føles dødt i dag på sociale medier. Det er måske noget andet, når vi snakker tv-reklamer osv., men det vil jeg egentlig argumentere for, at det ikke engang er. Jeg tror, at de samme principper her kunne gøre sig gældende for alle mulige andre medier. Folk er så træt af corporate reklame, indhold og meget poleret content, som kommer bare direkte fra en virksomhed. Folk vil have noget fra mennesker. De vil have noget, der føles ægte. Det behøver ikke være pænt. Det må gerne være dagligdagsagtigt og fyldt med bumser og ikke en eller anden mega flot model og noget, du bare selv har filmet på din iPhone.
Og du kan se, at jeg har taget et udklip bare for sådan en skincare-profil, jeg bare lige faldt over. De får ingen visninger på deres content, og jeg vil også vide med, at de ikke får nogen salg eller noget som helst på det, hvis de vil køre det her som meta-ads eller noget, fordi det er meget poleret, modelagtigt pakket ind. Du føler, du taler med en virksomhed, du føler ikke, du taler med et menneske, og det er der ikke nogen, der stoler i dag på sociale medier på. De stoler ikke på den her måde at interagere med content på. Så det var den her virksomhed, jeg har fundet. Nu vil jeg ikke lige røbe deres navn bare lige, fordi det er heller ikke, fordi jeg har et problem med dem. Det var egentlig bare helt randomly, jeg fandt den. Men hvis vi kigger på noget af deres content. Igen, det ser pænt ud. De fleste virksomhedsejere, der så det her, som ikke ved så meget om content i dag, de vil nok sige, det er da flot, det vil jeg da gerne betale mange penge for, og jeg ved ikke hvad. Men der kommer ingen salg fra det her content i dag. Det vil jeg næsten garantere dig. Man kan argumentere for, at det virke godt som branding tool og så videre, og ja, det kunne det måske godt gøre i visse scenarier, men det, der vil virke 1 milliard gange bedre, det vil være, hvis du havde en ægte menneske i en ægte situation, der på en eller anden ægte måde, eller i hvert fald kunne skuespille på en ægte måde, noget som en ægte forbruger kunne spejle sig i. Det tror jeg, der vil komme, eller det ved jeg, der vil komme, så mange flere salg og reaktioner fra og følger og alt muligt andet. De sociale medier, de belønner ægtehed og menneskelighed og energi, altså mere end noget andet, og det kommer kun til at blive mere og mere på den her måde. Jo mere AI-content, der kommer ud, jo nemmere det bliver at lave de her corporate reklamer, jo mere vil folk søge mod noget ægte, menneskeligt, reelt. Folk skal kunne se sig selv i det content, du laver, er basically det, jeg prøver at sige. Jeg har taget en anden skincare-video, bare lige for at skabe kontrasten til det, jeg viste lige før med de her videoer. Og lad os kigge så på kontrasten her med det her content. Det her er bare igen noget tilfældigt, jeg har fundet på TikTok. Det er egentlig ikke, fordi det er verdens bedste video eller noget, men du kan se, det er en pige, der går igennem noget, der ligner en normal dagligdag. Og hun snakker om alle mulige produkter, og jeg er sikker på, at hun også sælger en masse ting i den her video, men det er bare noget, hvor en forbruger kan se sig selv i det. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det på andre måder, men det er autentisk på en anden måde, og det er den her slags content, der konverterer i dag, der virker i dag. Og de virksomheder, der ikke forstår det, er typisk store virksomheder, som har store reklamebudgetter, og som har en masse brand guidelines, som den her slags autentiske content ikke passer ind i, så derfor er de lidt mere bange for at bruge det, men de kommer bare til at blive efterladt rent markedsføringsmæssigt, contentmæssigt, og det gør alle andre også, som ikke har forstået den her autentiske del af det endnu. Fordi som jeg siger, en teenager med en iPhone i dag kan bogstaveligt talt vækst en forretning mere end et bureau kan i dag. Tag det eksempel med Bagsværd og Chris, jeg viste dig lige før. Hende her Benedikte, hun var ikke blevet betalt af Bagsværd og Chris. Der var ikke nogen, der havde fået hende til at lave den her video. Hun gjorde det bare, og hun vækstede Bagsværd og Chris mere end noget andet markedsføringsvirksomhed kunne komme ind og gøre for dem. Det vil jeg æde min hat på, hun gjorde. Og det vil Bagsværd og Chris nok også fortælle dig, hvis du kunne se deres tal. Og ja, i det her tilfælde med Bagsværd og Chris, der skete det lidt tilfældigt og så videre, men du kan selv tage ansvar for det. Sæt systemer op i din virksomhed. Vær god til at lave content, lær sproget og alle de her forskellige ting, vi har snakket om. Og så kan du selv være den, der er med til at drive det frem gennem det her autentiske content. Og det her med, at det er så let tilgængeligt at lave content i dag. Du skal bare bruge en telefon, og så kan du nå ud til mange flere mennesker og få langt større resultater, end du ville kunne før i tiden for flere millioner af kroner på tv-reklamer og bureauer og jeg ved ikke hvad. I dag kan du gøre det så nemt, og der er så let indgang til det. Og det er det mest befriende, man overhovedet kan høre som mindre virksomhed i 2026 og frem efter. Fordi du behøver ikke perfektion, du behøver ikke et eller andet kæmpe team, du behøver ikke et eller andet mega sofistikeret setup, der koster penge og tid og energi. Du behøver bare autentisk indhold og forstå de psykologiske principper bag virale videoer og kreativt content, også til betalt annoncering. Og det er noget, som store corporate enterprises, store firmaer, dine største konkurrenter, de kan ikke kopiere det. Fordi de har de her brand guidelines, de har de her ting, man må og ikke må sige, og de har alle de her systemer og ansatte på plads, der gør, at de ikke kan forstå den samme nerve, når det kommer til social indhold og hvordan folk interagerer med content i dag. Så hvis du kan forstå nogle af de ting, jeg er kommet ind på i den her præsentation, og virkelig dykke ned i dem, og også dykke endnu længere ned i dem, for der er mange ting, jeg ikke har nævnt. Jeg nævnte, at jeg har postet over 1000 gange de her sidste 2 år, og har fået de her 300 millioner visninger. Der er så mange andre principper, som jeg ikke har nævnt i den her præsentation, som selvfølgelig har gjort sig gældende der, men det her er ligesom de grundpiller, som du skal starte med at bygge alt ud fra. Og hvis du kan forstå det, så kan du nå længere
end nogen corporate enterprise kan i dag, lige meget hvor mange penge de har, gennem sociale medier og content. Og det er magisk og befriende, hvis du er en mindre eller mellemstor virksomhed, eller hvad end du er, personlig brand, eller bare en person, der vil have opmærksomhed på dine ting i dag. Alle kan få det. Det er blevet demokratiseret. Det, som er konkurrencefordelen, er bare, hvor god du er til det. Hvor god er du til at forstå den virale psykologi? Hvor god er du til at bruge din kreativitet? Og hvor modig er du til at gøre ting, som føles anderledes, end hvad man vil gøre i en normal virksomhedskontekst før, lad os sige 2020. Så det handler om mod til at sige noget ærligt. Det handler om mod til at gøre noget anderledes. Det slår alle brand guidelines og alle mulige andre ting. Content er din største konkurrencemæssige fordel. Og til sidst vil jeg bare sige, at hvis du kunne tænke dig at følge mere med i alt det, jeg snakker om i den her video, og få flere ressourcer og guides, og bare følge med i mit arbejde, jeg laver for andre virksomheder, så kan du komme ind i min school community her. Den hedder Flere Kunder med Content. Jeg har lige startet den, så vi er ikke super mange medlemmer endnu, men herinde kommer jeg til at dele alt omkring content markedsføring, hvordan du kan få flere kunder med salg, hvilke principper, der virker for mig lige nu, hvilke værktøjer, der virker for mig, hvordan jeg griber det hele an. Du kan også se på mine cases og lære fra dem af. Og en masse andre ting. Jeg kommer til at dele en masse fedt indhold inde i den her gruppe, så kom med ind i den, hvis du vil snakke mere om content og lære mere om content. Jeg lægger linket ned under den her video, hvis du ser den på YouTube, ligger det dernede. Og hvis du ser den et andet sted, så gå ind på min profil, eller søg på Flere Kunder med Content på School, så finder du den her gruppe. Så jeg håber, vi ses derinde, og du må også godt lade mig høre i kommentarerne nedenunder, hvis du har set den her video til slut, og har et eller andet, du gerne kunne tænke dig at se i næste video, så vil jeg rigtig gerne tale om det. Så giv mig nogle idéer nedenfor, hvis du har nogen, og ellers så held og lykke derude, og jeg håber, du får nogle flere kunder med content nu.